Bare vær åben over for den hellige ånd. Han er mere interesseret i at tale til dig og røre ved dig, end du er. Så meget ofte så kan alle vores anstrengelser og så videre være helt forgæves, fordi at det, du i virkeligheden bare skal, det er lige sætte dig ned, lyt og så adlyde. For meget ofte så er det ganske enkelt det, som Gud han siger til dig. Gør et eller andet, og så er det som regel, vi lige propper en prop i, fordi det var ikke lige, hvad vi havde forventet. Men Gud han kommer og møder os lige nu og her. Han taler til hver enkelt af os, lige netop der, hvor vi har allermest brug for det. Tak, Helligånd. Tak, Gud, fordi du er her. Fordi du er her, Helligånd, lige nu, og møder hver enkelt menneske. Du, der er ikke noget menneske, som ikke ligger åben for dig. Vi er alle sammen her. Vores hjerter ligger fuldstændig åbne for dig. Vi beder dig om, du vil komme og røre ved os, hver enkelt. At der må begynde noget nyt igen i dag, her. Vi har oplevet meget af din herlighed. Men Herre, det har gjort os desperate, fordi det har givet os en forsmag på, hvad du har for os at leve i. Herre, må vi få lov til at opleve, at herligheden ikke stilner af, men at det går fra herlighed til herlighed, fordi vi giver plads til din hellige ånd. Det beder vi dig om den her formiddag. I Jesu navn. Amen. Amen. Tusind tak til lovsangerne. Gud er her på det her sted, og han er her ved sin hellige ånd. Og jeg tror ikke på, at det er ikke sådan, det er også en lang prædiken. Men først og fremmest så håber jeg, at jeg kan give dig nogle vidnesbyrd omkring det, som er en udfordring i forhold til at leve et liv ledt af den hellige ånd. Og det er bare egentlig nogle vidnesbyrd. Lige før, der oplevede jeg i den grad, jeg sad lige og læste noget af det her fra Charles Finney. Charles Finney, han er sådan en vækkelsesprædikant. Og han var egentlig en nobody. Ingen. Han kom ikke fra en familie, jeg kendte. Han kom ikke i en stor menighed. Han havde ikke en mentor, som var rigtig kendt. Han var en ganske almindelig ung mand, som læste jura og havde besluttet sig for ikke at komme i kirken. Og midt i det hele, så oplever han, at Gud bringer ham i anfægtelse. Han ved ikke, om han er frelst. Og jeg havde egentlig tænkt mig at læse lidt fra den, men jeg vil godt vente lidt. For mens jeg læser i den her, så oplever jeg simpelthen, at Gud han kommer og kalder, eller han kommer bare med sin ånd over mig, siger, hvem siger, at jeg ikke kan gøre det samme i dag? Og mens jeg ligger der, så viser Gud mig faktisk lige et billede af en bil, som er løbet tør for brændstof. Og i stedet for at længes efter en ny påfyldning, så stiger folk ud og begynder at skubbe. Og jeg oplever i den grad, det vi har brug for først og fremmest i dag, det er at blive fyldt med den hellige ånd. Det kan virke så fattigt, det vi selv kan præstere, når vi står ud af bilen og begynder at skubbe den, i forhold til, når vi får benzin på tanken. Når Helligånden bliver den, som leder os. Når Helligånden ikke bliver den, når han leder os og vejleder os. Vi skal gå ind i et Helligåndens værksted. Men først så er der to ting, som Gud han har lagt på mit hjerte og dele i dag, som jeg tror, at vil hjælpe nogen i det her. Først spoler vi lige tilbage. Jeg tror stadigvæk på, at den prædiken sidste gang, da jeg kan simpelthen mærke Guds nærvær heroppe. Det er simpelthen, så jeg bliver helt blød i knæene. Men det er jo godt nok, så kan jeg stå her. Nej, det er fint. Det er godt nok utroligt. Jeg tror på det vidnesbyrd. Jeg kan simpelthen ikke lige forklare det her. Beklager. Jeg tror på, at det vidnesbyrd, vi bringer, det gør en forskel i menneskers liv.
Jeg tror på, når vi begynder at fortælle om det, som virkelig betyder noget, og ikke bare gøre kristendommen til et eller andet intellektuelt, men begynder at fortælle for hjertet om, jeg var fortabt, men Gud han mødte mig. Jeg var håbløs. Der var noget håbløshed i mit liv, jeg havde opgivet. Men Gud han kom og gav mig nyt håb. Når vi taler på den måde, så tror jeg, at der er kraft i vidensbyrdet. Så tror jeg på, at så taler vi, så hjælper Helligånden til at, os til at skyde genvej fra hjerte til hjerte. Jeg talte med en kvinde her i den forløbne uge, og jeg fortalte hende om, at jeg var præst, og jeg var præst, fordi at jeg mente Gud, altså hvad kan man sige, jeg sagde til hende, der er jo ikke noget ved at være præst, hvis man ikke tror på, at Gud han er der for alvor. Virkelig, at han er levende. Der er jo ikke noget ved at være præst, hvis det bare er et foredrag. Der er noget ved at være præst, når Gud han er der. Og så spørger jeg hende, har du selv en tro på Gud? Kendte hende ikke? Jeg spørger hende, har du selv en tro på Gud? Som ja, jeg kommer da lidt i kirken. Men, og så fortalte hun så, at hun synes der var mange sådan lidt mørke kristne, altså som havde så travlt med, altså hun havde, så siger hun, altså hun havde oplevet, at folk de var meget sure i kirkerne. Og så sagde jeg til hende, jamen helt ærligt, så tror jeg, du har haft en forkert oplevelse af, hvad det vil sige at komme i kirken. Du kunne godt tænke mig, at du kom i min kirke, eller kom og besøgte en kirke med levende kristne. Fordi evangeliet er jo ikke skæld ud, fordi hvis Gud han havde så travlt med at skælde ud på os, så havde han jo ikke sendt sin søn for at frelse os. Og i det, jeg siger det, og jeg mener, det er evangeliets ABC. Gud sendte ikke sin søn for at dømme verden, men for at frelse verden. Hvis vi ikke forstår det, hvis det ikke er vores grundsten i evangeliet, så har vi ikke noget at komme med, så har vi kun religion, så giver vi stene for brød. Folk, de lytter, åh, sten igen. Hvornår giver I mig noget, som giver mig håb? Evangeliet er håb. Evangeliet er det, som mennesker længes efter. Hvis vi går til folk og siger, hvis du opfører dig bedre, så kan det være, at Gud han også vil være bedre mod dig. Så siger vi ikke noget andet, end hvad alle andre religioner også siger. Evangeliet er, at selv da vi var fjender af Gud, så sendte han sin søn for at frelse os. Det er evangeliet, at Gud han ikke giver os efter fortjeneste. Og når vi tror det, så bliver vi frelst. Så har han magt til at frelse os. Når vi tror på, at han har fuldbragt det, så har han magt til at føre det igennem i vores liv. Og jeg kunne bare se den her unge dame, lige så snart jeg siger det til hende. Jeg tror ikke, Gud han har sendt sin søn, fordi han havde travlt med at dømme os, men fordi han ønskede at frelse os. Så betjente det hende. Og så snakker vi videre, jeg spørger hende, om hun har en tro, om hun kan lide at komme i kirken, og hun siger, nej, jeg har desværre ikke, jeg kan godt lide at komme i kirken, jeg kan godt lide sådan julen og påsken og sådan noget, men der er nogle dage, hvor de taler for meget om død, og det kan jeg ikke. Jeg bryder mig ikke om døden. Jeg kan ikke tale om døden. Det er som om, der er et eller andet. Det kan jeg slet ikke klare. Og lige netop der, så oplever Gud, han taler til mig. Han taler til mig og siger, sig til hende, der er en, der er død, for at du kan få evigt liv. Og så ved jeg ikke, jeg handler ikke på det lige med det samme, og så kommer der nogle andre ind over, og så videre. Og den her anledning, den forspildes. Jeg har taget det her vidensbyrd med, fordi det på den ene side er så opmuntrende, og på den anden side, så er den så beskæmmende. Helligånden virker mægtigt i dig og mig. Helligånden ønsker at bruge dig til at bringe håb til mennesker omkring dig. Det er ikke, fordi Helligånden ikke er interesseret i at bruge dig. Det er ikke, fordi Helligånden ikke er interesseret i dine kollegaer eller i dine arbejdskammerater. Og det er ikke, fordi Helligånden ikke kan se, hvad lige netop dine arbejdskammerater har brug for. Men det er meget ofte min mangel på frimodighed. Jeg var ikke lige der, og bagefter så var der andre folk. Og det er ikke uden grund, at Bibelen siger, udnyt det gunstige øjeblik, for tiderne er onde. Det er ikke alt, der samarbejder for, at mennesker skal blive frelst. Men Helligånden er mægtig og har sat dig lige netop på det gymnasium, eller på den arbejdsplads, eller i den familie, hvor han ønsker at skabe forvandling. Du er hans svar på de omstændigheder og på de problemer, som han har sat dig i. Fordi han i dig, eller hvad kan man sige, Gud i dig, hans ånd i dig, det er håbet om herlighed forløst på dit arbejde, herlighed forløst i din familie, herlighed forløst på dit uddannelsessted. Vidnesbyrdet. Vi skal holde fast i vidnesbyrdet.
I slutningen, der skal vi bede, og der vil jeg gennemgå de her fem punkter. Hvor er det herligt, at de fem punkter allerede i den forgangne, i den her uge, der er gået, har bragt velsignelse for mennesker. Jeg har hørt om flere, som har bedt og brugt de her fem punkter. Spørg folk. Lyt til folk. Bed for folk. Spørg folk, hvad der er sket. Og så vejled folk til at bevare deres helbredelse. Det er ikke raketvidenskab. Det er faktisk ganske enkelt. Jeg vil ønske, at vi alle sammen gjorde mere fremskridt. Jeg vil ønske, at jeg gjorde mere fremskridt i at betjene mennesker. Det ord, som jeg har oplevet i dag, det er et gammelt ord, som jeg oplever igen og igen presser sig på. Men der, jeg håber, at du har fundet en ny drejning. Jeg håber, at der er alligevel også lidt nyt i det. Vi har ofte talt om det her med, at længslen efter Gud er en længsel, som når vi bliver mættet, så bliver vi mere desperate. Det er som om vores tørst bliver slukket, men vi bliver mere tørstige. Vi bliver mætte, men vi bliver mere sultne. Og jeg blev så glad, da jeg så en af dem, som jeg regner for en af de største profetiske hvad kan man sige, mest inspirerende og salvede forkyndelser lige for tiden. Bill Johnson fra Bethel Church i Redding, California. Han holdt en prædiken lige netop over det her, og han brugte nogle af mine vers. Så tænkte jeg, hvis han bruger nogle af mine vers, så kan jeg også bruge nogle af hans. Der var lige et enkelt vers, som jeg har taget fra ham. Men ellers så var det nogle af mine vers, han brugte, som jeg har meget kært. Fordi jeg tror ikke på, at du kan længes efter Gud, uden at der kommer nogle frustrationer ind i dit liv. Du kan ikke være besluttet meget målrettet på, koste hvad det koste vil. Jeg vil tjene Herren. Jeg vil se en åndsudgydelse i min generation. Jeg vil se en åben himmel over den her menighed. Du kan ikke være fast besluttet på det, uden at rende ind i frustrationer. That's it. Kan du ikke? Du kan ikke være fast besluttet, uden også at blive fristet til at blive utålmodig. Så verden hænger ikke sådan sammen. Du vil, hvis du er fast besluttet, hvis du er længselsfuld efter Gud, så vil du rende ind i frustrationer. Så vil du blive fristet i utålmodighed. Så vil andre mennesker omkring dig, hvad kan man sige, provokere dig. Sådan er det. En af de største, hvad kan man sige, udfordringer, hvad kan man sige, hvis Guds ånd begynder at drive på dig, det er at finde nogen, der er lige så sultne som dig. Det er svært, hvad kan man sige, at skabe et miljø, hvor der er flere. Jeg tror på, hvis man skaber et miljø, hvor man er alle som en, vi er sultne, så har vi allerede vækkelse. Fordi vækkelse er en længsel efter Gud. Der hvor Gud han længes, og mennesker de satser alt på Gud, hvor de ikke begynder at skubbe bilen, men de venter indtil bilen den bliver fyldt, der tror jeg på, vi har en menighed i vækkelse. Fordi Gud, han våger over. Det er ikke sådan, Gud, han går og kigger. Gav vide, hvor der er en kirke, der er stor nok til, at jeg vil udgyde af min ånd. Det er jo ikke sådan, Gud, han tænker. Gav vide, hvor der er en kirke, som er indflydelsesrig nok til, at jeg vil udgyde af min ånd. Eller gav vide, om der er et sted, hvor der er en kirke, som ligger i den rigtige by, så vil jeg udgyde af min ånd. I ved godt, alt den slags, det er jo nonsens. Og alligevel så tænker vi, skjern, må Gud, han vil udgyde af sin ånd her. Så og så mange 40 mennesker, gav vide, om Gud, han vil udgyde af sin ånd her. Pinsekirken. Må ikke Gud, han heller skulle vælge en anden kirkeretning? Er det ikke rigtigt? Vi tænker jo sådan. Vi tænker, Gud, du måtte hellere udgyde af din ånd over folkekirken, eller udgyde af din ånd over en by, der ligger i København, eller udgyde af din ånd over en kirke, som var større. Vi siger det ikke, men meget ofte så tænker vi sådan. Vi tænker, at størrelse eller kirkeretning eller et eller andet, det er en hindring for Gud. Men hvis vi læser skriften, så er det ikke det, Gud han kigger efter. Gud han kigger ned i dag, så kigger han, er der en menighed, der vil satse fuldt og helt på min kraft, og ikke deres egen kraft, så vil jeg komme og være med i blandt dem. That's it. Og jeg tror på, at Gud han kigger ned i dag, og så spørger han, kære menighed, er I sultne? Og derfor tager jeg den her
det her punkt op. For jeg tror ikke på, at du kan blive sulten sådan, som du bør være sulten, uden også at blive frustreret. Så for lige at hvad kan man sige, foregribe begivenhedernes gang, så har jeg taget nogle skriftsteder med. Hvis Gud, han kommer og udgyder sin ånd over os på ny, og vi får en alt fortærende længsel, så vil du også have svært ved at finde nogen, som bliver lige så sultne, eller som er lige så sultne som dig. Så vil mennesker omkring dig ikke kunne forstå dig, og du vil have svært ved at forstå dem. Fordi I vil meget ofte snakke om de samme ting, men I vil ikke mene det samme omkring det. Jeg møder nogle gange folk, kristne fra andre kirker selvfølgelig, når jeg snakker med dem, og sidder og snakker om, ja, Gud han er bare mægtig, og så talte han til mig her, og jeg vidste, at der ville være en, i dag der ville jeg møde en, som var fyldt med en dæmon, og jeg vidste, at Guds kraft var over mig til at uddrive den her dæmon. Så kigger folk på mig og tænker, Simon, hvad har du spist? Folk ved ikke, hvad det er, jeg snakker om. Eller også sidder de og tænker, ah, han bruger bare nogle andre ord. Jeg tror på, at Gud han vil udgyde af sin ånd, og jeg tror på, at du vil rende ind i frustrationer. Lev med dine frustrationer. Hvordan lever man med sine frustrationer? Prøv at læse sammen med mig i 5. Mosebog, kapitel 8. Husk, hvordan Herren din Gud nu i 40 år har ladet dig vandre i ørkenen for at ydmyge dig, sætte dig på prøve, så han kunne få at vide, om du har i sinde at holde hans befalinger eller ej. Han ydmygede dig og lod dig sulte og gav dig manna at spise, som hverken du eller dine fædre kendte, for at lade dig vide, at mennesket ikke lever af brød alene, men af alt, hvad der udgår af Herrens mund. Og det er et fantastisk vers. Jeg har altid elsket det vers. Hvis Gud ser over sit folk og ser, at de ikke er sultne nok, tror jeg på, så leder han dem igennem en ørken for at gøre dem sultne. Gud ønsker, at hans folk skal være sultne. Gud ønsker, at du skal være sulten. Og så er der nogen, der så siger, ja, men han mættede dem. Ja, men prøv at lægge mærke til, hvad han mættede dem med. Manna. Da folket de var sultne, deres maver knurrede, sagde Gud, hvorfor har du ledt os ud i en ørken, hvor der ikke er noget at spise? Så sagde Gud, i morgen vil jeg lade det falde ned fra himlen. Og så om morgenen, når de her sultne mennesker, de gik ud, de var ledt af Gud ud i en ørken, og de var sultne, når de så åbner teltet om morgenen, så kigger de, og så ser de, at hele ørkenen er dækket af manna. Men de kender det ikke. De ved, at det er Guds svar på bøn, men de ved ikke, hvad det er, Gud har givet dem. De har bedt om brød, men de har fået noget, som de ikke kender. De tager det op og siger, hvad er det? Og derfor hedder det manna. Så de havde sagt, Gud, svar vores bønner. Og Gud gav dem noget, som de sagde, hvad er det? Og de tog det, og de spiste det, selvom de ikke kendte det, og deres fædre før dem ikke kendte det. Så de blev mættet af det, som Gud havde givet dem, som de ikke kendte. De havde bedt om brød, men Gud mættede dem med det, de ikke kendte. Og det er det. Det er meget, meget vigtigt at forstå, at vi beder nogle gange Gud om noget, men han mætter os med noget, vi ikke kender. Han ønsker, at vi skal være sultne, for at han kan lede os ind i en større åbenbaring af hans herlighed. Han ønsker, at vi skal have længsel efter nogle ting, for at vi i vores længsel, i vores søgende, hvis Gud, du er nødt til at møde os, at vi så kan lade os lede ind i det, som vi ikke kendte, som kommer fra ham, og som kun han har på hjertet. Fordi de ting, som intet menneske, som ikke er opstået hos noget menneske, det er det, Gud har forberedt for os. Så Gud gør os sultne, for at vi kan være villige til at blive ledt ind i det, som han har forberedt for os, som vi ikke kender. Vi ved ikke, vi kan ikke sige, Gud gør det her. Nej, vi kan kun følge efter, for Gud har noget på hjertet for den her menighed, som ikke er opstået i menneskers tanker, som vi ikke kan regne ud, som vi ikke kan planlægge, som vi ikke kan tage et kursus i, men som vi alene kan sige, Herre, vi er så sultne, så vi er villige til at lede os ind i hvad som helst. Noget, som vi ikke kan kende, som vi kan tage op. Vi ved det med os, men vi må sige, hvad er dog dette? Der ønsker Gud at lede os hen. Ønsker du, at du er sulten nok til at lade dig lede derhen? Eller vil du gerne have det velkendte? Jeg tror på, at Gud ønsker at lede os ind i noget, som vi ikke kender. Jeg tror på, at det, som vi ikke kender, vi vil blive ved med at have spørgsmål.
Det har jeg oplevet. Det er min frustration. Jeg længes efter Gud, og jeg vil gerne komme med et, jeg tænkte over, hvad har jeg personligt vidensbyrd? Jeg har en frustration i mit liv. Normalt så går jeg med briller. Og jeg har oplevet, at Gud har talt til mig om, at han vil helbrede mig. Og jeg kan huske, at jeg stod for 2 år siden på et møde. Jeg har stået mange gange. Gennem mange gange, så har jeg enten taget brillerne af og troet Gud, jeg har taget min kontaktlinse ud og smadret dem og sagt, Gud, nu tager jeg imod i tro. Og så har jeg måtte gå ud og købe nogle nye kontaktlinser og sætte mig ind i øjnene igen. Fordi jeg ikke blev helbredt. Og jeg sagde, jeg stod på et møde, og så var der en, der sagde, der er nogen her, hvor Gud han lærer deres øjne. Det var, hvad hed han? John Arnott. Han sagde, der er nogen her, der Gud lærer deres øjne. Og jeg stod der og tænkte, Gud, er det nu? Og jeg tænkte, måske ikke. Men i tro, så ligger jeg hænderne op på. Jeg vil ikke smide min kontaktlinser ud. Det har jeg gjort så mange gange. Så lagde jeg bare mine hænder på og sagde, Gud, jeg ønsker, at du skal helbrede mig. Jeg ønsker at tage imod lægedom fra himlen. Du ved, jeg har bedt om det så mange gange. Og så skete der det pudsige. Jeg begyndte at få ondt i hovedet. Og så gik jeg til optikeren. Så siger optikeren, de der kontaktlinser der, de passer slet ikke til dig længere. Du har ikke -3. Du har fået -2 nu. Og så havde mine øjne ændret sig, så jeg ikke kunne bruge min kontaktlinser mere. Men jeg har stadigvæk -2. Jeg bruger stadigvæk kontaktlinser. Jeg er gået fra -3 til -2. Fordi jeg lagde hænderne og tog imod i tro. Det er en frustration i mit liv. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har sagt, Gud, hvordan kan jeg bede for syge, når jeg ved, du ønsker at helbrede mig? Når jeg har lagt hænderne på og oplevet noget, men ikke er blevet fuldstændig helbredt. Det er en frustration. Men jeg må bare erkende, at min sult, den gør, at jeg bliver ved med at sige, Gud, jeg har ikke lært alt, hvad der er at lære endnu. Gud, jeg har ikke mødt alt det, som jeg har ikke oplevet alt det, som er at opleve. Gud, jeg ved, du har mere til gode for mig. Og på min vandring efter det, som jeg ved, jeg har til gode, der oplever jeg, at Gud, han har helt vildt store ting for mig. Det var ikke engang, han giver mig ikke svar på det, jeg spørger om, men han giver mig det, jeg har brug for. Og det er en vigtig, vigtig, vigtig lektie. Når du er sulten og frustreret, så gå til Gud med den. Det kan godt være, at Gud han ikke giver dig svar på det, du spørger om, men han giver dig det, du har brug for. Amen. Du siger, Gud, hvorfor har du ikke helbredt mig nu? Det svarer Gud ikke på. Det er ikke engang sådan, at han siger, jamen, det skal nok komme. Eller, han svarer simpelthen ikke. Men han siger, åh, hvor er det dejligt, du er sulten. Her, bed for den her person her. Her, bevæg dig i det her. Og så oplever jeg, wow, der er et mirakel der. Wow. Og så siger Gud, hvorfor er der ikke det mirakel for mig? Så siger Gud, nej, så siger Gud ikke engang noget. Han siger ikke noget. Han siger, her er der en mere, du kan bede for. Her er der et vers, som du skal få åbenbaret. Og så lige pludselig, wow, Gud, hvor er du god. Men hvorfor har du ikke helbredt mig? Her, værsgo, der er mere til dig. Der er mere til dig. Der er mere til dig. Det er som om Gud, han ønsker, at jeg skal være sulten. Og det er ikke bare mig. Det er dig. Det er hans menighed. Gud ønsker, at hans menighed skal være sulten. Og du vil opleve, at det er frustrerende. Du vil opleve, Gud, hvorfor er jeg så sulten? Og du vil også nogle gange, hvad kan man sige, jeg kan nogle gange blive utålmodig. Og det er vigtigt, at vi ikke bliver utålmodige over for hinanden. Det er vigtigt, at vi ikke, hvad kan man sige, det er også bare alle de andres skyld. Fordi det, sådan har jeg det. Altså, det kan jeg mærke. Nogle gange tænker jeg, Gud, hvorfor var jeg ikke i Redding, California? Sammen med nogen, der virkelig brænder. Så vil jeg have det meget nemmere ved at brænde. Er det ikke nogen, der har tænkt sådan? Sådan har man tænkt. Hvorfor er jeg ikke et andet sted? Ikke? Og jeg tror simpelthen, hvad kan man sige? Gud kigger jo ikke efter en hel forsamling. Han kigger bare efter en, som er sulten nok. En person, som er sulten nok. Så i stedet for at være utilfreds over, at du ikke er sammen med en hel masse andre, som virkelig kan, så tak Gud for, at du er et sted, hvor du bliver ved med at være desperat, så du er ved at blive fortæret af det. Jeg læste Charles Finney her, og jeg kom simpelthen til at græde. Og jeg skammer mig ikke engang over det. Fordi det, hvad kan man sige? Hvis jeg ikke kunne blive rørt over det. Han var en enkel mand, og jeg vil gerne læse det for jer. Han var så desperat. Nu skal jeg lige se, hvor det var henne. Han oplevede, at han kom til at tænke på, at han ikke var frelst. Så siger han, uden at være helt klar over, hvad det var, standsede jeg lige der på gaden, lige da den indre stemme synes at standse mig. Hvor længe jeg stod i den stilling, kan jeg ikke sige, men efter jeg havde set denne
tydelig åbenbaring for mit indre blik, en tid synes spørgsmål at være, vil du tage imod Jesus i dag? Så siger han, jeg svarede, ja, jeg vil tage imod den i dag, eller dø under forsøget derpå. Og så bevæger han sig ud i en bakke, og så begynder han at bede. Her står det så, jeg kryb ind under en busk, og jeg vil give mit hjerte til Gud, eller også vil jeg ikke komme ud fra det her sted. Jeg husker, at jeg havde gentaget det, da jeg gik op. Jeg vil give mit hjerte til Gud, før jeg kom ned igen. Men da jeg forsøgte at bede, kunne jeg ikke gøre det. Hele hjertet. Jeg havde regnet med, at hvis jeg bare kunne være, hvor jeg kunne tale højt, uden at blive hørt, kunne jeg bede frit. Men se, da jeg forsøgte, var jeg stum. Det vil sige, at jeg havde ikke noget at sige til Gud. Eller jeg kunne ikke kun sige et par ord, uden at have hjerte med. Når jeg forsøgte at bede, hørte jeg en puslen i løvet og standsede for at se, om der kom nogen. Og det gjorde jeg adskillige gange. Til sidst blev jeg klar over, at jeg hurtigt var ved at fortvivle. Jeg sagde til mig selv, jeg kan ikke bede. Mit hjerte er dødt for Gud og vil ikke bede. Så bebrejdede jeg mig selv, at jeg havde lovet at give mit hjerte til Gud, inden jeg forlod skoven. Da jeg forsøgte, fandt jeg ud af, at jeg ikke kunne give mit hjerte til Gud. Min indre sjæl holdt sig tilbage. Jeg kunne ikke udøse mit hjerte for Gud. Jeg begyndte at føle dybt, at det var for sent. At jeg var opgivet af Gud. Jeg var uden håb. Tanken om det overilede i mit løfte, at jeg ville give mit hjerte til Gud den dag eller dø i forsøget derpå, plagede mig. Det forekom mig, at det var bindende for min sjæl, og dog var jeg i færd med at bryde mit løfte. Jeg blev meget nedslået, og følte mig næsten for svag til at ligge på knæ. Netop da synes jeg igen, at jeg hørte nogen komme, og jeg åbnede øjnene for at se, om det var tilfældet. Men netop da blev åbenbaringen af min stolthed vist for mig, som den store vanskelighed, der stod i vejen. En overvældende følelse af det onde i at skamme sig over, at et menneske skulle se mig på knæ for Gud, greb mig så stærkt, at jeg råbte så højt jeg kunne og udbrød, at jeg ikke ville forlade det sted, om så alle mennesker i hele verden og alle djævle i helvede stod omkring mig. Sådan en uværdig synder som mig, der ligger på knæ og bekender mine synder for den store hellige Gud, skulle jeg skamme mig over, at noget menneske finder mig på knæ i forsøget på at forsone mig med min krænkede Gud? Sagde jeg. Synden viste sig at være forfærdelig, uendelig. Den fik mig til at bøje mig for Herren. Netop da synes dette skriftsted at vise sig for mig. Men strøm af lys, så skal I bede til mig, og jeg vil lytte til jer. Så skal I søge mig og finde mig, når I søger mig af hele jeres hjerte. Jeg greb straks dette med mit hjerte. Og så skriver han om, hvordan at lige pludselig så brød det igennem, og ånden begyndte at lægge sig over ham. Og så skriver han om, hvad der så skete, hvordan ånden begyndte at strømme ind over ham. Han skriver om, hvordan han har været i den tilstand i lang tid. Ord kan ikke udtrykke den vidunderlige kærlighed, der bredte sig i mit hjerte. Jeg græd højt af glæde og af kærlighed. Jeg bogstaveligt talt brølede mit hjertes uudsigelige overflod ud. Disse bølger kom over mig, den ene efter den anden, indtil jeg husker, at jeg råbte, jeg dør! Hvis disse bølger bliver ved at komme over mig. Jeg sagde, Herre, jeg kan ikke tåle mere, men jeg var ikke bange for at dø. Hvor længe jeg fortsatte i den tilstand med denne dåb, der blev ved med at rulle over mig og gennem mig, ved jeg ikke. Men jeg ved, det var sent om aftenen, da et medlem af mit kor, jeg var leder af kor, kom ind på kontoret for at besøge mig. Han var medlem af menigheden, og han fandt mig højlydt grædende og sagde til mig, Mr. Finney, hvad er der galt? Det varede lidt, før jeg kunne svare. Så sagde han, har de smerter? Og så videre. Jeg tror på, det, som han oplevede der, det har været kendetegn for Guds berøring af et menneske. Vi skal bede Gud om at røre os igen. Vi skal bede Gud desperat, og vi skal ikke skamme os over, at vi er desperate. Vi skal være tålmodige over for andre mennesker, fordi vi vil alle sammen have forskellige tidspunkter, hvor vi bliver desperate. Altså, og vi kan ikke bestemme over, hvorfor er du ikke lige så desperat som mig? Men giv dig hen til din egen desperation. Sig, jeg ønsker en åben himmel over den her by, over mit liv, over den her menighed. Jeg ved, Gud, han har åbnet himlen over mit liv. Jeg ønsker at få en større erfaring med, at det flyder ud fra mit liv. Hvis Gud, han har åbnet himlen over mit liv, hvorfor flyder det så ikke mere ud fra mit liv? Hvis Gud har åbnet himlen over den her menighed, hvorfor flyder det så ikke mere ud fra den her menighed? Hvordan kan det være, at den her menighed her, at de ting, som kommer fra himlen, hvorfor har det ikke større indflydelse i vores liv? Jeg er desperat efter at se mere, at det, som kommer fra himlen, bliver manifesteret her i vores menighed, så det kan blive manifesteret ud fra vores menighed. Jeg er desperat efter, at Gud han må vende sig et navn med den måde, han udgyder sin ånd over os på. Og jeg er længes efter det, men hvad kan man sige? Jeg er ikke så frustreret, så vi ikke kan følges ad.
Jeg glæder mig over alle, som længes efter det. Efter at Gud han må udgyde af sin ånd over os. Giver det mening? Jeg håber, det giver mening. Jeg tror på sidste søndag, der kom var Guds ånd over os. Og udgyde sin ånd over os. Og jeg snakkede med Karina, fordi når jeg, der var flere, jeg må erkende, men jeg snakkede lige med Karina, og hun sagde, wow, Guds ånd kom over mig, og den har været over mig, og jeg har kunne mærke det. Det kunne jeg godt tænke mig at få et vidensbyrd om. Vil du ikke gøre det, Karina? Vil du komme herop? Og vi har aftalt, at jeg interviewer lidt, men jeg tror nu nok, at Karina, hun kan selvfølgelig snakke for sig selv. Sidste søndag, der oplevede jeg, når jeg kom hen og bad for dig, så kunne jeg simpelthen mærke, at Guds ånd var over dig med tyngde. Prøv at fortælle, hvad det var, der skete. Jamen, imens Simon han prædikede sidste gang, så havde jeg det bare sådan, det prikkede og det stikkede først rigtig meget i mit hoved og ud i mine hænder, og det blev sådan mere. Og det sad jeg med hele tiden. Og da du så sagde, at du sagde et eller andet med, at vi skulle komme over til dig, hvis vi var nogen, der troede, at vi skulle bede for folk, eller noget i den retning, sagde du. og det var jeg bare sikker på. Det var jeg nødt til. Jeg var nødt til at gå over og sige til Simon, hvad for en oplevelse jeg havde haft, fordi at jeg var sikker på, at det var Gud. Og jeg kan også mærke det nu. Det stikker og prikker i hele min krop. Og sådan har jeg haft det flere gange. Jeg har oplevet flere gange, at Gud har sagt til mig, at jeg skal bede for folk. Og jeg har sagt til Gud, jamen det må du vise mig, hvordan jeg skal gøre, for jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre. Jeg er ikke bare sådan den, der stopper en og siger, må jeg bede for dig. Gud skal ligesom lede mig. Jeg vil rigtig gerne gå, og jeg vil rigtig gerne gøre det, og beder dagligt om, at jeg må smide den menneskefrygt, jeg har, fordi den har jeg virkelig også, og det irriterer mig rigtig, rigtig meget, fordi jeg vil bare bede for folk, og jeg ønsker virkelig bare, at der er endnu flere, der skal få lov til at opleve Guds nærvær, Guds kærlighed. Så hvordan jeg lige skal gøre det, og sådan, det har jeg snakket meget med Gud om i lang tid, fordi jeg ved det ikke helt, men i søndags blev det meget, meget, meget stærkt for mig, fordi jeg fik rigtig meget den her stikken og prikken hele tiden. Ja. Og hvor jeg så gik hen til dig, og du bad for mig. Og jeg oplever helt klart, at det er det, jeg skal. Og så tænkte jeg mandag, nu går jeg på det. Jeg har haft en nabo, som jeg har snakket en del med, og som jeg indimellem har haft med i kirke i Tarm. Og jeg tænkte, han har så været indlagt et godt stykke tid, og jeg har ikke rigtig haft mulighed for at være over. Så jeg, okay, nu han kom hjem, jeg må overse ham. Og så gik jeg derover og sagde et eller andet med, nå, jeg synes, du har været flyttet hjemmefra et stykke tid, eller sådan, tager ham lidt med humor nogle gange. Herre, det har været hårdt, og der har været mange ting, og sådan, så sagde jeg, du har ikke glemt, jeg gerne vil bede for dig, vel? Jo, jamen vil du det? Så jeg sagde, det kan du tro, jeg vil, jeg vil rigtig gerne bede for dig. Jamen så gør vi det lige nu. Tak Gud. Og så bad jeg, og jeg oplevede igen, jeg fik den her stikken og prikken, og er helt sikker på, at Gud han var med i det. Ja. Og jeg spurgte ham bagefter, om han oplevede noget, og han oplevede en varme inde i sig. Ja. Og det var det. Og mere ved jeg ikke end det, men det er også lige meget, for jeg er helt, helt sikker på, at Gud han var der, og jeg er helt sikker på, at Gud har gjort et eller andet. Ja. Og jeg går igen, og det sagde jeg også til ham, hvis du ønsker, at jeg skal bede for dig igen, så skal du endelig bare komme, og ellers så ser jeg ham lige pludselig igen. Der er to ting. Den ene ting er, Carina, hun havde en oplevelse, hvad kan man sige, og det har vi snakket om, eller hvad kan man sige, også ud fra skriften har jeg også forklaret, der kan være tegn, det er også nogle gange, der ikke er tegn. Det, som er virkende bag ved tegnene, det er Guds ord. Bare fordi tegnene ikke er der, så er Guds ord det samme. Så vi må ikke have større tro til tegnene end til skriften. Når Guds ånd siger, at han vil være med os, så er det nogle gange, vi kan mærke det. Men det ændrer ikke på, at skriften, hvad kan man sige, det er Guds løfter, som vi nogle gange kan mærke, men Guds løfter er der også, når vi ikke kan mærke det. Men jeg tror, at Gud han, hvad kan man sige, jeg havde den samme oplevelse for et år siden til Randy Clark. Mens Randy Clark, der var en af sektionen, den sidste sektion om lørdagen. Nej, om
eftermiddagen, så begynder han at tale om, der er nogen, som Gud kalder i dag. Alle kan få del i den her salvelse, men der er nogen særligt, som Gud kalder. Og lige snart han begyndte at sige det, så kunne jeg mærke, hvordan det gjorde ondt ind i mig. Hele min krop den begyndte at snore, og han siger, lige nu er der nogen, der sidder, og de kan mærke, det går ondt i deres bryst. De ved med dem selv, tårerne begynder at presse frem, og de kan mærke, hvordan det snorer i deres krop. De ved, at de er kaldet, og hvis du vil være den første, der står hernede, så får du lov. Og jeg sprang over stolrækkerne, og jeg løb ned, og jeg stillede mig som den første dernede foran. Og så kom der en og gik ind foran mig. Og jeg tænkte, jeg vil ikke lade nogen stjæle min velsignelse, så jeg skubbede til, og der kom en ved den anden side, så jeg skubbede til dem og mødte mig ind foran og stillede mig foran der. Jeg tænkte, Gud, du dømmer ikke nogen, som stjæler, fordi de er sultne. Det var min tillid til Herren. Men jeg havde en længsel efter, at Gud han ville komme. Det var ikke en længsel efter, hvad kan man sige, at jeg skulle blive mere helbredt. Hvad kan man sige? Det er ikke den form for sult. Jeg er ikke, hvad kan man sige? Og det er jo selvfølgelig et problem. Jeg vil ønske, at jeg var mere sulten, for så ville jeg også bede mere omkring min egen helbredelse. Men jeg er sulten for vores land. Jeg er sulten for at se en helbredelsesvækkelse, en kraftsvækkelse. Jeg er sulten efter at se evangeliet blive forkyndt i kraft over vores land. Så derfor stod jeg der, her. Fyld mig med den salvelse, som ligger over Randy Clark, for at jeg kan give den videre. Og når Karina uden at vide det, i søndag siger, jeg kunne mærke, det snurrede i min krop, og jeg kan mærke, Gud han har kaldt mig til at bede, så ved jeg, at det, som Randy Clark lagde på mit liv, det er blevet overført til Karina. Så ved jeg, hvad kan man sige, at Gud han virker på en eller anden måde, som jeg ikke kan gennemskue, men at vækkelse og den her sult, den smitter. Og jeg kan ikke forklare det på anden måde, men når Karina hun gav mig det vidensbyrd, så sidder jeg bare og tænker, wow Gud, hvor er du god. Den brand, som Randy Clark, I ved godt, at Randy Clark, han var med til at sende Heidi Baker ud. Hun er ved at tage en hel nation. Tusindvis af kirker. Millioner er omvendte i Mozambique. Randy Clark har også bedt for nogle af de største kirker i Brasilien og sendt dem ud. Og en mega vækkelse, som er et eller andet sted i USA, hvor unge mennesker går på gaden og beder for syge, og de ser simpelthen helbredelse osv. Den salvelse har forplantet sig troen på, at når han forløser det, fordi Gud har talt til Randy Clark om, at når han lægger hænderne på folk, så vil den salvelse, som er over hans liv, så vil den smitte i menigheder og i lande. Derfor tog vi derover. Derfor stod jeg forrest. Derfor glæder jeg mig over, når Karina siger, wow, det snorede i min krop, og jeg ved bare, jeg skal bede for syge. For så er der et eller andet, som er smittet hele vejen fra Randy Clark og over København, og så her til Skjern. Amen. Og det er det, vi længes efter. Jeg tror, vi skal passe på med ikke at blive så frustreret, så vi ikke glæder os over det, som vi har. Men samtidig, når du så siger, at du beder for de syge osv., det giver mig appetit. Ikke bare appetit, det giver mig sult. Jeg vil lære mere omkring det. Jeg vil bevæge mig mere i det. Jeg vil i højere grad sige, Herre, her er jeg, send mig. Tænk, at du kan gå til din nabo og med det samme mærke, at Guds kraft er der til stede. Vi har noget til gode. Du har noget til gode. Er det ikke rigtigt? Jo, det tror jeg. Altså, når du kan gå ind til din nabo, og du kan mærke, at Guds kraft er der, ja, så tror jeg, Gud vil mere end kilderen i fingrene. Altså, men Gud virker også der. Hvad kan man sige? Jeg tror på, at Gud giver os de her tegn for at løfte os op på et nyt trosniveau. Jeg oplever igen og igen, stort set hver gang jeg lægger hænderne på folk, så begynder det at snore, og folk kan mærke varme. Jeg ønsker bare at gå fra de her fysiske manifestationer til guddommelig lægedom. Gud har ført mig, og jeg tror også, Gud er ved at føre os som menighed, fra ligegyldighed ind i lydhørhed. Fra lydhørhed ind i profetisk fornemmelser, kundskabsord, visdomsord, opmundring. Det tror jeg, rigtig mange bevæger sig i. Jeg tror, Gud han ønsker at bevæge os ind i det, eller fra det, endelig i handlen, ud fra menigheden. Gå på et kundskabsord til din nabo. Gå på et visdomsord til din frisør. Hvad ved jeg? Og så derfra ind i at se en vækkelse af kraft. Det er min tro. Det er vores forventning. Og når du siger, at du går til din nabo, og du kan mærke Guds kraft, så giver det mig sult. Så gør det mig desperat. Jeg vil ikke have gået 5 skridt, og så springe det 6. skridt over. Jeg vil se det sidste skridt. Er vi ikke enige? Gør det jer ikke sultne? At, hvad kan man sige? Vi har gået en vandring med Gud og med Helligånden. Nu skal vi altså også tage det sidste skridt.
Vi skal se en åndsudgydelse over vores menighed. Yes. Amen. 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 Ja. Men vi kan ikke gøre det, uden at blive mere sultne. Tusind tak. Karina, må jeg ikke bede for dig? Jo. Kan vi ikke lige bede for dig? Tak Gud for Karina. Tak Gud for, at hun i den grad har adlydt dig. Tak Gud for, at du vil drive på hende, indtil hun vokser i frimodighed til at gå og lydighed til at gå, men også i fortrolighed med det, du har lagt ned på hendes liv. Så hun ved, at hun bare ved, at du er med hende, og du svigter hende ikke. Det er dig, der har kaldt hende. Det er din ånd, som virker over hende. Og det er dig, som lytter til hendes bønner. Og du er mere interesseret i at skabe forvandling i tarm og i hele den område, og i det her område, også hele Vestjylland, end vi er. Så tak Gud, fordi vi kobler os på dig. Det er ikke dig, der skal løbe efter os for at indhente os. Det er os, der løber efter for at gribe det, som du har for os. For at gribe det, som du har for området. Tak Gud for, at Karina, hun må få lov at opleve, hvordan at du leder hende, hvordan hun kommer ind i en større erfaring, en større fortrolighed med det, som du har lagt i hendes liv. I Jesu navn. Amen. Amen. Tak for dit vidnesbyrd, Karina. Den skal jeg have. Jeg har lige en sidste ting, og det er mit yndlingsvers. Det har altid været mit yndlingsvers. Jeg har mange yndlingsvers, kan jeg betro jer. Kapitel 16, vers 26. Åsbrugens bog, kapitel 16, vers 26. Der er rigtig mange vers i Bibelen. Der står om, hvordan at Gud han løftede de fattige op. Han mættede de sultne, men de rige sendte han tomhændet bort. Der er en eller anden velsignelse ved at være sulten. Hvis du kommer fyldt med, prøv at se Gud, alt det her, jeg har gjort, så er jeg bange for, at du nogle gange vil opleve, at Gud sender dig tomhændet bort. Men hvis du kommer til Gud og siger, Gud, jeg magter ikke mere. Tak, for du har gjort alt vel. Lad det blive gældende i mit liv. Jeg tager imod i tro. Der står rent faktisk, at Gud sender de rige tomhændet bort, men de fattige viser han noget. Vi ved også om, hvordan det står, salig er de fattige i ånden. Salig er de fattige i ånden. Dem, som åndeligt set siger, jeg er en tigger. Jeg har ingenting på tanken, Gud. Jeg har brugt alt. Jeg har brugt alt. Jeg ønsker, at du skal fylde mig, fordi hvis du ikke fylder mig, Gud, så har jeg intet at give. Jeg tror på, at hvis vi er der, jeg tror på, at Gud han ønsker at bevare os der. Og jeg tror på Ordsprogens bog, kapitel 16. Arbejderen sult arbejder for ham. Jeg tror på, at hvis Gud han får os så sultne, så vil vi regne fuld overgivelse, fuldstændig indvielse som et privilegium. For vi er så sultne. Ordsprogenes bog, kapitel 16, vers 26. Du må gerne strege det under. Arbejderen sult arbejder for ham. Hans mund tvinger ham til det. Hvordan bliver man sulten? Du bliver sulten ved at tage for dig af retterne. Du bliver sulten ved at lytte til vidnesbyrd. Du bliver sulten af at være i hans nærvær. Du bliver sulten af at blive brugt. Du bliver sulten af at søge ham. Af at give respons på din sult. Hvis du giver respons på din sult, så vil du blive mere sulten. Hvis du siger, åh, jeg længes efter mere Gud. Jeg ønsker at være en del af det her. Det vidnesbyrd, som Karina har bragt. Lad det ikke kun være Karina. Jeg bliver så jaloux. Hvis du bliver en lille bit smule jaloux, eller en lille bit smule misundelig, og tænker, hvorfor Karina? Hvorfor ikke mig? Så er du der, hvor du skal være. Lad være med at skamme dig over det. Vær glad for, at Gud han har tændt en sult i dit liv, og sige, jeg vil opleve det samme som Karina. Jeg vil ikke komme i den her kirke. Og så kommer Karina, som, hvad har du, I har kommet her i et års tid, og så bliver overhalet indenom. Nixon, Bæksen, det skal blive løgn. Jeg vil fyldes med den samme salvelse. Jeg vil virke i den samme salvelse. Så er du lige netop der, hvor Gud ønsker, du skal være. Okay, lad nu være med at blive sur på Karina for det. Okay? Men vær brændende efter at gå efter det. Vær gerne nedkær for Herren. Fordi, hvorfor? Fordi der er ikke noget, der kan bringe dig på dine knæ. Der er ikke noget, der kan lede dig til Guds ord. Der er ikke noget, der kan, hvad kan man sige, få dig til at indvige dig, som når du er sulten efter at se mere af ham. Og jo mere du ser ham, jo mere sulten bliver du. Jeg vil godt tænke mig, at vi runder af nu her. Vi skal bede for hinanden. Men inden vi gør det, så har jeg oplevet, at jeg ved ikke, nu henvender jeg mig til,
til dem, der følger med os på internettet. Jeg har igennem det sidste stykke tid fået kontakt med folk, som rent faktisk følger os på internettet. Og mange af dem er jo ikke et del af forbønden bagefter, så jeg kunne godt tænke mig, at vi lige beder sammen med os, dem, der følger os på internettet. Og det kan også være, at der er nogen her i dag, som oplever, at Gud han har kaldt dem. Og der kunne jeg godt tænke mig, der er ingenting i vejen for, hvis vi læser Bibelen, at gå fra 0 til 100. Det er så viseligt indrettet, at han har fuldbragt alt, og at det ikke er efter fortjeneste. Så dit næste skridt kan være direkte ind i Guds fuldkommen vilje, ledelse og plan for dit liv. Derfor, selvom du ikke er vant til at komme i en kirke, selvom du ikke har givet dit hjerte over til Gud, så kan du i dag give dit hjerte 100% over til Gud, og du kan opleve, at dit liv bliver forvandlet, og du fra i dag af får lov til at vandre under den hellige åndens ledelse, og du kan få lov til at være en del af hans riges udbredelse her i det her område, ja, i Danmark. Så det skal vi bede om. Det første, jeg gerne vil bede, det er, jeg vil simpelthen starte helt fra den bøn, jeg bad dengang, at jeg kom til tro. Da jeg opdagede, at jeg havde ingen forhåbninger, og den kunne jeg godt tænke mig at bede. Det er det, vi kalder frelsens bøn, eller synderens bøn. Jeg oplevede den som 5-årig, og igen som 8-årig, så vidt jeg husker, og så en gang mere på en kampagne. Og der er ikke noget i vejen for, at man beder den flere gange. Men når du beder den, så lad os bede den af hjertet. Tak, Herre Jesus Kristus. Og I må gerne bede sammen med mig. Når jeg siger tak, Herre Jesus Kristus, så bed gerne sammen med mig. Tak, fordi at du kom her til jorden. Tak, fordi du gav dit liv for mig. Jeg var fortabt uden dig. Jeg er en synder. Og en oprører. Og jeg er så træt af min egen synd. Men i dag giver jeg mig selv til dig. Jeg omvender mig fra mit eget liv. Og giver mit liv helt over til dig. Og jeg tror på, at du kommer. At du frelser mig, og du renser mig, og du giver mig et helt nyt liv. Jeg tror på, Herre Jesus Kristus, at du har magt til at frelse mig, mig arme synder, og føre mig frelst til himlen. Og jeg ønsker at give mit liv her på jorden, hver eneste dag til dig, for at have evigheden sammen med dig. Jeg beder dig også nu. Kom med din hellige ånd. Fyld mig. Led mig. Lad mit liv være overgivet til dig. Fra i dag af. Og indtil mit sidste åndedrag. Amen. Hvis du har bedt den bøn af hjertet, giv dig selv over til Gud, så tror jeg på, Gud, han har frelst dig. Amen. Amen. Og jeg tror på, Gud, han også har hørt din bøn, om at han vil fylde dig med sin ånd, og han vil lede dig. Amen. Jeg kunne også tænke mig nu, at vi beder simpelthen for hinanden, og vær gerne nidkær. Jeg vil gerne sige, Gud, jeg vil have mere. Jeg oplever, at Gud han hele tiden minder mig om, Simon, det er fra herlighed til herlighed. Den herlighed, vi oplevede i søndags, er ikke nok, fordi Gud har en ny herlighed til os i dag. Det største problem for at opleve Guds herlighed, det er, at vi bliver mætte. Jeg håber, at du er sulten i dag og siger, Gud, jeg vil have mere. For Gud, han har mere for os at få. Jeg kunne godt tænke mig, at lovsangerne kommer frem, og hvis du siger, jeg vil have mere, så vil vi gå rundt og bede for hinanden.
Vær også med til at tjene. Hvis du oplever, Gud ligger ned på dit hjerte, jeg skal bede for nogen, så vær gerne med. Hvis du ikke er vant til at bede, så gå lige til Christian og Britta og Corinne og Mindot, som er vant til at bede, så I lige kobler jer på nogen, som er vant til det, så alting sker sådan, så alle kan være trygge, og det sker inden for nogle rammer, sådan at det giver noget tryghed, og alle folk skal kunne være trygge og slappe af. Det er altså den bedste udgangspunkt for at tage imod fra Herren. Så bed gerne for hinanden. Hvis det er første gang, du beder med nogen, så gå lige til dem, som er vant til at bede, og bed sammen med dem.